Her ser vi tre meget vanskelige regnestykker, og de er lidt svære, fordi de er meget lange. Her står der for eksempel 40 divideret med 4 minus 9 divideret med 3. Men det er nu ikke så svært, som det ser ud. Jeg starter med at dividere, før at jeg trækker fra. Så altså 40 divideret med 4, det er 10. Og 9 delt med 3, det er 3. Så altså, her står der i virkeligheden 10 minus 3, og det er 7. Hernede, der ganger jeg, før jeg plusser. Så 3 gange 6, det er 18. 5 gange 6, det er 30. Så her står der i virkeligheden 18 plus 30. Og 18 plus 30, det er 48. Så er der denne her. Og igen, jeg ganger, før jeg plusser eller minuser. Så det første, jeg gør, det er, at jeg regner gangestykket ud. Og 5 gange 6, det er jo 30. Så her står der i virkeligheden 3 plus 30 minus 10. Og nu er det jo lige meget, hvad jeg gør først. Jeg kan for eksempel sige 3 plus 30, det er 33, minus 10, det er så 23. Jeg kan også sige 30 minus 10, det er 20, plus 3, det er stadigvæk 23.